biler. Men vil du ind til mig? Ja. Hvad? Hey! Nu gør jeg sådan, at nu går jeg ind til min storebror. Hov. Jeg ser min storebror. Ja, hvordan går jeg ind ud af det her? Far. Ud af bag. Ja, det er fordi jeg går sådan her. Med, jeg har sat den i gang. Kan du se det? Vil du ikke en anden spille noget? Men den gik sådan, jeg så på. Prøv at være klar. Nej. Så må du lige forklare det, ikke? Men Alvin, jeg er på vej ind og hente nu, så hvis du skal have med hjem, så er det nok. Far, jeg vil også gerne optage. Jamen, det kan jeg ikke lide dig. Man kører på piltastårn. Og man starter på den der knap her. Ja. Nu begynder det. Jeg kører nu. Altså. Nu kan I se det. Hvad for en, nu kan I se det. Hvad for en bil jeg har. Og så noget. Jeg vinklede lidt før, at jeg gik i gang med at optage. Nu går jeg lige her ind. Så. Vil I se mig vælge bil igen? Det gør jeg. For at se, hvad for en bil jeg tager. Hvad for en bil tager jeg på? Tror I? Jeg har kæmpe stort via alle mulige sjove. Jeg har ikke fået Drake med India. Den skal jeg ikke have. Se, hvad den bil jeg tager. Ikke det. Nej, ikke den. Jeg så lige en sjov. Der var en sjov.
Den skal jeg tage. Kæmpe stå. Og juletræ. Han skal have på alt. Nej. Det er min store bror, der valgte den. Nej. Nej, Uffe. Du skal ikke gøre sådan noget. Du kan høre, hvad jeg sagde. Min store bror, han drillede mig. Det. Han pegede på min skærm. Og pegede raketbilen. Jeg ser raketbilen. Det er den, men den skal ikke have. Ja, den her. Den er sjovere. Se. Jeg tager sne. Nu kører bilen snart i sne. Et juletræ i sne. På vejen. Jeg kender godt banen. Nu kommer jeg i mål. Altså, det er ikke en, jeg kører ind på nettet. Det er en sne. Jeg glemte det her med at lave server og alt muligt. Yes. Nu kan I se det. Jeg kender alle mulige spil. Flatout. Og Trackmania 2. Og Burnout. Split Second. Og jeg kender Dirt 2. Simpelthen. Og så kender jeg også Nailed. Blødt. Alle mulige spil kender jeg. For at de bare kan høre det. Det er ikke bare fordi. Jeg spille på en server. Skal vi spille på en server? Ja. Så tager jeg også en anden bil. Ja, jeg tager en anden bil nu. Min storebror laver et server. Så spiller jeg faktisk sammen med Rockmaster. Kender I Rockmaster? Det er min storebror bestemt. Hey. Altså. Ikke en bil. Jeg vil have en motorcykel. Det er da federe med en motorcykel, der er beskidt. Se, den er beskidt. Det vil vi ikke have.
Jeg kan ikke vaske. Det er sjovt, synes jeg. Men jeg troede, det var en Trackman, det tog bil. Det var det ikke. Den og den. De er mega fede. Det her er en to. Mener det. Rally. Skal jeg have den her. Så på sådan en bil. Derpå. Skal jeg på der skal jeg den her. Så den fed ud. Der på coast. Der skal jeg have. Den her er beskidt. Mere beskidt end den er. Nok. Så det ser ud. Måske. Nu skal den til at være færdig. Bagefter så vil jeg op til. Det kan jeg ikke lige nu. Ja, men du skal til at afslutte den her, ikke også? Prøv at sige farvel. Farvel. Og så